Hej, i dag skal jeg vise dig om, hvordan jeg høvler en åre. Og det vi skal høvle, det er en åre til en åfjordsbåd. Så til det, der skal vi bruge gran, for det er det, som vokser her i Trøndelag, eller her på Fosen i hvert fald, mest. Og gran, det udmærker sig ved, at det er let og stærkt. Så der får vi en let, men stærk åre. Ulempen til gengæld ved gran, det er, at der er jo en del kvist i gran, så derfor så må vi tænke lidt på det, når vi skal lægge ud emnet. Så her er vores emne. Det er en 2-tommes plank, som er taget ud som ganske højt oppe i træet, topstokken. Og i toppen af træet, der er lidt mere myk og fleksibel ved, fordi at træet det skal kunne bevæge sig en del mere derop uden at knække på grund af vinden. Så der finder vi den gode ved til åren. Og der er det sådan, at i toppen af træet, der har vi den myggeste ved, og lidt længere ned i planken, der har vi lidt stivere ved. Så derfor vil vi helst have, at bladet vender, altså den delen her, er i topenden af vores planke. Men vi må også tænke på kvisten, for kvisten den udgør nogle sådan vældig svage punkter på, i planken, i vores emne. Så derfor så tager jeg ikke sådan super nøje på det her med, hvad der er op og ned. Jeg går mest efter kvisten, men det er selvfølgelig et plus, hvis toppen kommer på overbladet. Så på planken her, der fandt jeg ud af, at det var bedst at vende bladet nedad. Det var mest i forhold til, hvor jeg kunne få placeret kvisten. Og i topenden, der var der en del større kvister, som kom til at havne i de punkterne her, hvor der er mest bøj i åren. Og det ønsker vi ikke, for der kommer det til at rundt kvisten, der er en del sådan meget stiv ved. Og det vil betyde, at når åren skal bøje sig en del der, så vil den få et meget stift punkt, og der er der større risiko for, at den brækker der. Så derfor så vendte jeg overbladet den her vej, og der, som I måske kan se her, der er der ikke nogen kviste af betydning for herop på den side her. Men det folk ofte det som man kan blive lidt lurt af, det er, at der er ofte kvister på siden her. Og det er sådan med kvister, at de går ind til midten af træet, for det er der, de bliver født. Og så derfor så er det let at overse dem, fordi man mest tænker på at se på kvisterne her på fladerne. Så man må holde lidt øje på siden her. Så her for eksempel, der ser I, der har jeg en lidt stor kvist. Men på siden her, her er der også lidt kvist, men ikke noget sådan stort. Men den kvisten her, den kan vende rundt her, kan se. Så hvis I ser, når jeg sætter den ud her, så går den ikke særlig langt ned, og den er næsten borte, når jeg har taget, fordi jeg har lagt emnet ud sådan, så jeg fik mest muligt den væk. Så man kan må lure det lidt sådan til. Godt. Så det man gør altid, det er, at man lægger sit, enten så har man en marl, eller så har man en gammel åre, som man ønsker at kopiere. Hvis man er så heldig at have en marl, er det jo let, så er det bare at lægge den op på, flytte den frem og tilbage til det bedste sted, og så tegne af på siderne. Hvis man har en gammel åre, så kan det blive lidt mere at tænke på, for her er det let, hvis man skal tegne her, sige der, så får man hurtigt nogle millimeter fejl, alt efter hvordan man holder blyanten sådan. Så må man være vældig påpasselig på enten at holde blyanten helt i lod, eller med samme vinkel hele tiden i hvert fald. Man kan også være grejt at bruge en kniv, som man kan riste sådan med. Men nu har jeg tegnet ud efter målen her. Og så det næste jeg så har gjort, det er at have savet ud efter stregen. Sådan. Save, save, save. Der. Og save der. Sådan. Der har vi vores emne sådan. Det næste vi skal tænke på nu, det er at vi kan, nu er vi alligevel er i gang med at save, så kan vi lige så godt save overbladet ud. Til det, der har vi også en mål. Og den lægger man på i midten sådan. Og så tegner man nu op på begge sider. Og så saver man også ud med båndsaven. Har du ikke en båndsav, så kan du hugge med øks eller bruge en del elhøvel, eller ja, der findes nogle andre måder at gøre det på.
Men ja, Bonsai var veldig fint i den her sammenhæng. Og nu er vi klar til at begynde at høvle. Så jeg kommer til at bruge en del forskellige værktøjer, når jeg høvler over. Jeg har f.eks. 4 forskellige, forskellige skovhøvler. En stor flad, og en lidt med rund såle, og en lille flad, og en sådan konkav en til at runde oven til slut. Man behøver ikke alle de her, man kan nøjes med de to der. Der kommer man langt nok det til at høvle overgangen fra oven og ned til bladet. Så hvis man bare har dem, så er det fint. Man kommer også langt, hvis man bare har en flad, så kommer man også langt med det. Så jeg har en blokhøvel, som jeg synes er fint at bruge på bladet. Og så sådan en små finpuds. Heller ikke livsnødvendig. Så har jeg en normal nummer 4 høvel, som jeg synes er grejt til for sådan hurtigt over med. Ret af siderne og den slags. Og så har jeg en lidt længere nummer 5 høvel, som jeg synes det er fint at rette ned langs siden på oven, så det bliver så lige som muligt. Og så langt det meste materiale, det fjerner jeg med alle høvel. Og her kunne man selvfølgelig godt bare bruge en økse eller en vældig groft indstillet håndhøvel, men det går noget hurtigere, når man har en alle høvel. Så det er fint der. Så når man høvler over, så er det fint, at man kan bevæge emnet så meget som muligt, for vi skal jo lave det rundt, så må vi trille det meget rundt sådan. Og der er det fint, at det ikke sidder fast på nogle skruetvinger eller sådan noget. Så vi må have lidt en fleksibel arbejdsstilling. Og det jeg har gjort her, det er, at jeg har et stop i begge ender af. Sådan. Så emnet kan rykke sig lidt begge veje. Det er fordi, der har jeg lidt plads til at flytte det rundt. Så er det vældig let bare at flytte det rundt sådan. Så kan jeg høvle på den kanten. Så kan jeg lægge det ned der. Høvle på den kanten. Og så sådan. Det er vældig effektivt. Så det er fint at have det sådan, at man har det så frit som muligt. Udover det, så har jeg lavet nogle klodser sådan her. Så når jeg skal begynde at høvle rundt, så kan jeg lægge emnet op i de klodser der. Der får jeg til at høvle på hjørnerne sådan. Men at det samtidig ligger frit, og samtidig har de samme stop i begge ender. Det første jeg starter med nu, det er at høvle på den fladen her. Jeg skal høvle ned til stregen, hvor jeg har savet, og gør det lige og fint. Og der bruger jeg alle høvl. Og så pusser jeg af med nummer 5 høvlen til sidst. Så nu har jeg høvlet på begge kanterne her, og op langs overbladet her. Og det der er vigtigt nu, det er at man sigter efter den form, som man vil have, at oven har til sidst. Fordi skal vi ikke fjerne noget materiale her, og så skal vi heller ikke fjerne noget materiale her. På de to kanter der på midterne. Nu kommer vi bare til at fjerne hjørnerne, indtil den bliver rund. Så derfor så må vi prøve at finde den façon, som vi skal have til slut, det må vi have nu. Det er lettere at se nu, end når den begynder at blive rundt. Så må man bøje sig en del ned og sigte, og se at det er symmetrisk på begge sider. Og at oven er fin og lige.
som den er ganske nu. Man kan godt fornemme sådan, hvis man kører med fingrene sådan, så fornemmer man ganske godt, hvor der er kugler og bomber og sådan. Samtidig så må man passe på, at de flader, man høvler her, de er 90 grader hele vejen rundt, for hvis de bliver skæve i forhold til hinanden, så kommer man forkert ud. Så bliver det også en skævhed i åren til slut. Godt. Så næste vi skal gøre nu, det er, at vi skal tynde lidt ned her på begge sider. En 1/8 tomme eller 3/16 eller noget sådan på hver side. Og det gør vi for at svække åren lidt her og løbende opover. For hvis vi ikke gør det, så bliver det her kommer til at blive det svageste punkt på åren. Og der vil den sandsynligvis knække der efter en stund. Men hvis vi svækker åren lidt op langs der, så kommer hele åren til at bøje sig lettere over et længere stykke. Og vi får ikke sådan et tyngt punkt, hvor den kommer til at bøje sig, alt bøjen kommer til at være på. Så derfor så er det lidt vigtigt, at vi gør det. Så jeg sætter et mærke ind der. Måske lidt meget sådan. Den siden der. Siden der, så tynder jeg her fra et sted, siger vi. Put. Og jeg slår ikke nogen streg nu, det her det gør jeg bare på øjemål. Nu er det fint at tegne sig en midterstreg, så man har lidt kontrol på midten, når man skal, for vi gerne have en ryg, som kommer til at gå ned langs her. Så det er fint at have den midterstreg, for der ved vi præcist, hvor den ryggen skal gå hen. Og den ryggen, den kommer til at gå cirka lige så langt som det vi tyndede. Okay, så næste vi skal gøre nu, det er at vi skal høvle åren 8 kantet. Derefter så høvler vi den 16 kantet, og så begynder vi at runde af. Og for at få en præcis 8 kant, der har vi det her, som er et 8 kants ris. Så har vi høvlet en ganske bra 8-kant hele vejen. Og der er det sådan, at de her 8-kantsris, de er sjældent 100% korrekte. Så man må tage det lidt
øjemål med ind i beregningen her også. Så det næste vi skal gøre nu, det er at høvle 16 kant. Og til det, der plejer jeg at finde en indstilling på min elhøvl her, som giver en 16 kant ned i den ende. Og så finder jeg en indstilling, der giver en 16 kant ned i den ende her. Og så skruer jeg ned. Mens jeg høvler, så skruer jeg ned på dybden, sådan så jeg får en 16 kant bare ved, på en tur sådan. Nu skal vi gøre åren rund. Nu har vi en ganske grej 16 kant. Den er ikke helt perfekt, for vi har bare gjort det sådan cirka på øjemål. Men det er ikke så frygtelig nøje heller, for vi kan ordne en del, eller tilpasse en del med rundingen nu. Jeg bruger den her, som jeg synes er vældig grej til det. Den passer akkurat i den runding, vi skal have. Jeg er ikke så heldig at have sådan en. Der kan man enten bruge en lidt lang høvl, eller en lidt kortere bænkhøvl, eller en bare en skarp høvl også, med flad såle, går også an at bruge. Man får også sådan overmaste høvler, som er konkave i sålen, som er sådan træhøvler, men med konkave såle og jern, til netop det her formål. Jeg kan godt lide den her, fordi man let kan komme op i den delen her med høvlen. Ulempen med den er, at den er ikke så god til kvister. Den har det med at hoppe lidt hen over kvisterne. Så der må man, der går jeg typisk efter med en bænkhøvl eller en normal skarhøvl. Så nu har vi høvlet åren rundt og fin, og den er egentlig færdig nu. Det vi står igen, det er overbladet og håndtaget. Og jeg starter med overbladet, og vi skal lave et overblad, som har sådan en, som har en ryg i midten. Der findes lidt forskellige typer, men den her skal have en ryg i midten. Så nu starter jeg med at høvle den flad og fin, og så høvler vi med en rund høvl, høvler vi på siderne her lidt tyndere, så der kommer en fin ryg på midten.
her der har vi en mål for, så tyndt bladet skal være ude i kanten, som vi lægger på. Og så streger vi, prøv at lægge den sådan, cirka i midten i hvert fald. Så op på toppen over her, der skal vi have tegnet en midtstreg. Så midten der. Så her skal vi se. Sådan. Så har vi en midtstreg her. Det bliver den streg, som viser os, hvor vores ryg skal gå hen. Det kan være fint at sigte ned langs åren her og se, at den streg følger den ryggen helt herfra. Så det bliver en ret linje hele vejen. Sådan. Jeg kan se, at jeg har ikke gjort så meget ud af finishen her nu. Jeg har bare høvlet lidt hurtigt og røft. Vi skal jo høvle det hele over en gang til, så der er ikke nogen grund til at bruge tid på det. Så nu skal vi høvle den her fordybning ned, så vi får en ryg langs midten her. Og til det der bruger jeg en høvl, som har en konveks bund. Så høvler jeg ned til stregen der, og så er det ganske flot, og så går det op sådan ud i der. Jeg prøver. Der bliver næste skridt nu at kappe længden på åren. Og på overfjordsbåden der tager vi udgangspunkt i bredden på båden, der hvor man skal ro. Så vi har to gange bredden på båden fra center shape til center shape. Og så lægger vi på 10 cm til håndtaget. Så det på den her der bliver det 3,20 m. Så jeg tror ikke det er så meget vi skal kappe af, men og løfter. To, tre, der. Så her har vi et lille tricks, at det kan være lidt vanskeligt at vinkle over på sådan runde emner, især når de er afsmaltnes. Men hvis man har en sæv, som er lidt spejlblank, som denne her, så kan man se, at når spejlbilledet i saven, det følger linjen på åren, der er vi i vinkel. Så hvis jeg tager den derover, så er der et stort knæk i spejlbilledet. Der er den ikke i vinkel. Så vi prøver at spejle os ind. Det er cirka. Vi lykkedes ganske godt med at lave en rundhold. Så nu skal vi lave håndtaget. Og
håndtaget, det er gerne 30 mm i diameter. Hvad må vi måle her? Har vi 50. Jeg vil se, at vi skal fjerne 1 cm hele vejen rundt for at lave en kvadrat, som er 30 mm. Og til det, der kan vi bruge elhøvlen igen. Når man har høvlet åren færdig, er det fint at tjekke, hvordan den bøjer sig. Åren må bøje sig i en jævn kurve over hele længden og ikke have et tydeligt knækpunkt. Hvis den har et tydeligt knækpunkt, så vil den knække der. Man kan høvle lidt efter for at svække åren før efter knækpunktet for at gøre den lidt mykere på resten af åren. En åre, som er for stiv, er ikke god aroma. En åre, som er for myk, er heller ikke god aroma. Så det er vigtigt at prøve at finde en fin mellemvej. Det er lidt alt efter smag, hvad folk kan lide. Det er også fint, at et årepar, at de årene er nogenlunde lige myke. Så man kan godt teste et årepar mod hinanden og se, at de bliver lige myke begge to.